Vil du fortælle mig noget omkring planlægningen af hele kulturbyåret i Aarhus? Hvordan I planlagde det, hvordan I har tænkt det strategisk? Ja, jeg har haft ansvaret for at planlægge kommunikationen i forbindelse med Europæiske Kulturhovedstad. Vi havde så kolleger, der planlagde det kulturelle indhold i programmet, hvor vi havde mere end 450 projekter, der skulle rulles ud over rampen i løbet af 2017. Og vi startede jo i 2015, i foråret 2015, med at få lavet en kommunikationsstrategi, hvor vi satte fokus på de målgrupper, som vi gerne ville ramme. Vi satte fokus på de platforme, vi gerne ville bruge, og vi satte også fokus på de overordnede budskaber, vi gerne ville have ud over rampen i løbet af den periode til og med 2017. Med alle de projekter, hvordan kunne I så holde overblikket? Jamen, overblikket fik vi jo rent faktisk først i slutningen af 2016, hvor vi skulle lave det endelige program. Men vi havde jo en fornemmelse allerede fra 2014 og 2015, fordi Europæisk Kulturhovedstad bygger jo på en ansøgning med forslag til, hvordan indholdet skal bygges op i Kulturhovedstadsåret. Men det vi gjorde var, da vi havde fået lavet vores kommunikationsstrategi og fået den godkendt af bestyrelsen, så lavede vi en milepælsplan, som kan man sige, vi brugte til at vise folk, hvad er det, der er gang i. Det er jo tit sådan med langstrakte kulturprojekter, at kommunikationen af dem kan være meget abstrakt, og det kan være meget procesfokuseret og strukturfokuseret. Hvor det, der interesserer brugerne, det er jo, hvad er indholdet, hvad kan jeg komme til at opleve. Og i de milepæle, vi satte op, der satte vi os for at vise indhold. Vi havde ligesom et mantra for vores milepælsplan, at content is king. Vi ville vise indhold. Og mange kulturhovedstæder starter med at vise indholdet 3 måneder før kulturhovedstadsåret bliver officielt åbnet. Vi valgte at gå i gang allerede 2 år før, og i april måned i 2015 lavede vi en udstilling i Aarhus, hvor det lykkedes at samle 60 projekter, der allerede på det tidspunkt var så langt, at de kunne vise noget frem, de kunne fortælle om, hvad de havde planer om at lave i 2017. Og det kombinerede vi så med koncerter, med workshops, med teateroptrædener og lavede et design i udstillingshallen, som fik det til at ligne en rejse igennem forskellige kulturaspekter. Og der samlede vi 8.000 mennesker, som fik et indtryk af, at der kommer til at ske noget spændende i 2017, og man fik sat ansigter, man fik sat indhold på, at det er det, vi kan forvente at se i 2017. Og det gav ligesom en øget interesse, og folk sagde, jamen i stedet for at diskutere, om vi nu flyttede papirer rundt, eller hvordan pengene blev brugt, så begyndte man at fokusere på det spændende indhold, der ville komme i 2017. Og hvad havde I så i forhold til at finde ud af, hvad det var for interessenter, I skulle arbejde med? I skulle bare arbejde, både arbejde internationalt og i Danmark, ikke? Ja, og der lavede vi i den her milepælsstrategi, det er sådan til rette, at vi gik fra først at overbevise lokale og regionale borgere og aktører om, at vi er i gang med opbygningen af noget spændende i forbindelse med Europæisk Kulturhovedstad. I januar 2016 lavede vi en ny event, som fremviste de 30 største projekter i Kulturhovedstadsåret. Og der valgte vi at fokusere på den nationale interesse ved at fortælle om nogle af de nationale projekter, internationale projekter, der ville indgå i Kulturhovedstadsprogrammet. Det handlede om at fortælle om et samarbejde mellem Det Kongelige Teater og Moesgaard Museum i Aarhus og den europæiske kulturhovedstad for eksempel. Eller at det var lykkedes at bringe Pariseroperaens ballet Jamie XX, Olafur Eliasson og Wayne McGregor, som er en danseinstruktør fra England, få dem bragt sammen til at lave en fantastisk ballet, der hedder Tree of Coats. Og ved at vise nogle af de internationale højdepunkter, de danske højdepunkter, jamen så havde vi, kan man sige, ligesom også et budskab til de nationale medier og til borgerne i hele Danmark. Og det byggede vi så videre på i tredje fase, hvor vi offentliggjorde selve programmet, alle 450 projekter. Og der inviterede vi internationale journalister til at være med, og der kom cirka 35 internationale journalister sammen med de 45 danske journalister, der kom til præsentationen af vores program. Og der fik vi, kan man sige, den største internationale fokus, et kulturprojekt i Region Midtjylland har haft nogensinde med 80 journalister, som så fortalte både lokalt, regionalt, nationalt og internationalt om, hvad er det, der kommer til at ske i europæisk kulturhovedstad.
Og lidt den samme model brugte vi så ved den fjerde milepæl, som var selve åbningen i januar 2017, hvor vi også havde både danske og internationale medier. Og der havde vi jo så ved at bygge interessen op fra april 2015, januar 2016, oktober 2016, skabte en interesse, der gjorde, at næsten 70.000 mennesker kom på gaden i Aarhus i januar, den 21. januar 2017, hvor der officielle åbning fandt sted. Danmarks Radio valgte at sende live fra den, det kulturoptog, som skulle foregå igennem gaderne i Aarhus. Så fra at lave strategien og lave milepælsplanerne, så byggede vi langsomt interessen op. Vi byggede også langsomt udbredelsen op fra at være lokal og regional til at være internationale. Og hvordan fandt I så ud af, hvad er effekten på kommunikationen? Altså det er jo lidt sent at vente ind til at se, om sæderne bliver fyldt. Ja, men man kan sige, at effekten ser man jo rent faktisk først i det øjeblik, hvor forestillingerne finder sted. Altså, vi havde jo et håb om, at det program, vi havde skruet sammen, ville tiltrække et stort publikum. Og det lykkedes. Vi så allerede fra åbningen med 70.000 mennesker, der havde vi forventet omkring 50-60.000 mennesker i gaderne, men der kom 70.000. Og det gav jo et boost til interessen i både i Danmark og internationalt. Og det gjorde jo, at masser af mennesker sagde, at hvis det er lige så spændende, det de fortsætter med resten af året, så vil vi gerne være med. Og der kan man sige, skiftede vi så fra at have en milepælsstrategi til at have en mere dag-til-dag kommunikation i 2017, hvor vi hver eneste uge fortalte om en 5-6 forskellige projekter, der ville blive, blive rullet af stablen den uge. Og der var fokus meget på netop at få folk gjort opmærksom på de ting, der foregik i Aarhus eller i resten af regionen Midtjylland. Så hvordan fulgte I med via sociale medier? Hvordan fandt I ud af, hvor folk interagerede med jer? Jamen det kunne vi jo se på de sociale medier blandt andet, hvor vi havde jo vores Facebook som hovedkanal til at sprede budskabet om de forskellige aktiviteter. Og Facebook linkede vi jo til vores hjemmeside, som var bygget op med hele programmet. Alle elementerne i programmet var beskrevet på dansk, engelsk og tysk i på vores hjemmeside. Og det gjorde det nemt at linke til selve beskrivelsen af programaktiviteterne. Og så lavede vi nogle teaser på Facebook og på Instagram og på Twitter, som gjorde, at vi fik bredt interessen ud, både nationalt og internationalt. Er der nogle ting, du særlig var glad for i forhold til kommunikationsarbejdet og den planlægning, I havde? Jamen, jeg har været meget glad for selve opbygningen med at få præsenteret indhold fra et meget tidligt stadium. Det, at vi slap for mange abstrakte diskussioner om, hvad det nu, der kommer til at ske, det kunne vi vise allerede fra starten af. Jeg er også meget glad for, at det lykkedes at engagere så mange internationale medier i kulturhovedstadsåret. Vi har jo haft mere end 3.000 omtaler i internationale medier i løbet af 2016 og 2017, og vi har kunnet se, at den omtale, som internationale medier har genereret fra vores program, har også gjort, at turismen i Aarhusregionen er steget i løbet af 2017. Så det, at vi fik sat Aarhus på landkortet, både i Danmark, men også internationalt, har været et vigtigt mål for os. Hvad havde I som KPI'er? Hvad målte I jer op imod? Vi havde nogle forholdsvis kvantitative KPI'er med hensyn til, hvor mange medieomtaler vi håbede på at opnå, og hvor mange følgere vi håbede på at få på Facebook. Altså for eksempel, da vi lavede KPI'erne i 2015, satte vi os som mål at få omkring 40.000 følgere på Facebook. Da vi sluttede i 2017, havde vi over 60.000 følgere på Facebook og næsten 100.000 følgere på de sociale medier totalt.